der er mange. Og Leon, kan du ikke lige assistere dig med, hvad jeg finder? Det er ikke særlig stort derinde. Klaus. Ja. Var du oppe i møllen lige? Du brugte en finger. Jamen, jeg fik mærket, at hun havde en bombe på sig. Hvorfor tog du ikke trøjen af hende? Jeg mærkede, du ved, foran ligesom, for at se, om hun havde noget. Ja, du mærkede, men hvad fik jeg andre ud af det? Vi fik ikke ud af, at du mærkede hendes patter. Hvor lige kommer ind, Klaus? Nej! Er klar? Nu skal vi ned og have bestikkelse af en eller anden. Klaus? Mhm. Hvem er du fået med? Er der en kæreste med? Det ved man aldrig. Hej, hold nu op, Klaus. Er det jer to, eller hvad? Man ved det aldrig. Åh, det er jer to, der sammen. Ah, så giver det mening. Hvad så? Jeg giver dig måske. Ja, det er med i aften. Jo, tak. Det lå da meget at sige, at det skulle være dårligt, hvis du var havde en anden lidt. Nej, når jeg troede, du sagde, at jeg er så meget dansk ud. Og I ved godt, du tænder på Inger Støjberg, ikke? Nu holder vi. Det er altså Mette Frederiksen. Nå, er du sådan noget Jehovas vidner, sådan noget... Ja, jeg er sådan noget hvidvasken, det går jeg sgu også ikke for, man. Nej, ikke hvidvasken, hvad fanden siger jeg, hvad? Nej, det er bare det, der ligesom jeg sagde. Samfundstjeneste i aflivning, ligesom en mængde, jo. Jeg har tænkt for at gøre det nu. Nu? Ja. Skal jeg håbe, at kraften er ikke, hun smutter? Er det baby eller foran, hun er? Jeg tror, det er foran. Skal du holde til hånden? Kom så, Klaus. Så frier du sig nu. Virkelig, nej, altså, jeg har det virkelig, nej. Er vi klar? Fuck det, jeg kan da synes, nej. Ja, men jeg skal faktisk også lige spørge dem noget, Mine. Kan I ikke gå ud, gutter? Jamen, vil du kæfte dig med mig? Jeg har købt en rigtig fin ring. Vil du? Ja. Nej, det er jeg glad for. Tillykke. Det skal vi da. Det skal jeg... Nåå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 å Ja, men det var fandme, det passede ikke, jeg kunne se, hvor meget. Fuck, man, men jeg er det dunket fucking hurtigt, guys. Jeg vil ikke lave en trick med. Nej, jeg vidste på dig. Kom nu. Hvad fanden tror jeg er? Det er fandme stort, det er Oliver. Klaus, skal du ikke løfte mig? Jeg har bare rundt i mit ben. Jo, lad mig løfte, så skal jeg. Har du kraft af med Hanky Panky i aften, Klaus? Der kommer kraft af med gennem alle huller, mand. Hvad er sådan? Er det brug i par? Klaus, du kommer ikke til at kunne køre alene i de næste 10 år, uden der kommer nogen. Ja. Jeg får sgu da stresset sådan en fucking indavle uden på lumpe. Forskning, det der. Hvad siger du? Du er 2 centimeter op i røven af mig. Luk nu røven. Jeg håber, den går igennem for Carlo. Nu ja, det er bedre, så kan mig. Han er ikke bedre. Han er ikke bedre. Jeg gider ikke ind om det. Jeg fatter ikke noget. Han kan ikke noget. Nej. Han er bedre end mig. Ej, det mener jeg, det der. Hvor er det skilt henne? Hvor var det skilt henne? Han er lige dræbt på patienten, eller hvad? Nej. Nej. Du er Klaus. Ej, jeg kom lige til at slå lidt for hårdt. Du er altså stor og farlig mand, Klaus. Ja. Det er rødhætte ulven. Hvorfor er alle kalder han rødhætte? Undskyld, jeg havde ikke set, at du var rødhåret. Det var faktisk sådan en fejl, det der. Jeg synes ikke selv, jeg er rødhåret. Ej, det var ikke sådan, jeg mente, at jeg var ulven. Jeg synes, det er brugt, men alle kalder mig fucking rødhætte. Det ved jeg sgu ikke. Hold da kæft. Jeg var vant til at give fingeren nogen af. Hvad siger du, Klaus? Jeg har rakt mange kræfter i mine fingre efter, som jeg er vant til at give fingeren. Det sagde hun også i går, ikke? Kørsel, så kørte over for rødt. Ja, fy, jeg skal. Jeg vil glæde på min kones vegne, ja. Du skal bare lige lade være med at pille så meget ved næste gang. Ja, men det er fordi, vi har kørt sådan en... ja, du ved, det er ligesom en buttplug, men det er ikke en buttplug, men... du ved, hvor der er en, der sidder oppe i discoen. Jamen, det er sådan en dobbelt vibrato. Ja, det er præcis. Du behøves ikke gå i detaljer.